sammen her til min nabo. Det er nummer 24. Ja. Så er en i løbet af sådan en måned eller to, så er samlet sådan nogle støtter. Og de er glade for at få dem. De rejser meget. Gør de det? Det er utroligt de steder, de har været. Hva? Ja, det er ikke nævnt det, de har været på. Thailand. Kina. Sidste gang. Kina. Sidste gang var det i Kina. Og en måned efter var de på Grønland. Og de har været med Bierenspressen herfra Rusland og hele vejen rundt. Og været gennemgå alle de forskellige østlige lande der. Både Hong Kong og andre steder. Det er det, jeg prøvede at sige. Thank you.